Jan Trøjborg er borgmester i Horsens Kommune og har været formand for Kommunernes Landsforening siden 2010. Han understreger her vigtigheden af, at kommunerne overholder økonomiaftalerne. At overholde aftalerne, som vi indgår mellem KL og regering, er jo en vanskelig opgave, fordi vi er 98 kommuner, der samlet set skal få det til at gå op i en højere enhed. Og det kræver et meget, meget tæt samarbejde, meget forpligtende samarbejde. Og det kræver også en loyalitet og en forståelse over for kommuner, der har særlige udfordringer og problemer. Det har vi håndteret under ganske vanskelige forhandlinger i de senere år, men også med rigtig god hjælp fra kommuner, der har bidraget til, at vi kunne løse skatteproblematikken, serviceudfordringen osv. Så det her sammenhold, jamen, det er jo alfa og omega for vores styrke i forhandlingerne, og det er dejligt at kunne konstatere, at vi har kunnet leve op til vores egne forhåbninger i de sidste par år. I en tid, hvor budgetterne er stramme, er det vigtigt, at kommunerne overholder de aftaler, KL har indgået med regeringen. Kommunerne har overholdt aftalerne med regeringen, og vi har holdt dem til punkt og prikke. Og det giver os et rigtig godt rygstød i forhandlinger med regeringen i de kommende år. Det er klart, det er magtpåliggende for regeringen at føre en økonomisk politik med meget høj troværdighed. Det er afgørende for dansk økonomi, og kommunerne bidrager med et meget, meget væsentligt bidrag til den økonomiske politik. Så derfor der stiller det også i en betydelig stærkere position, at kommunalbestyrelsen nu har overholdt rammerne under et. Og det giver os et rigtig godt rygstød i forhandlingerne, som bliver meget vanskelige i de kommende år på baggrund af de meget snævre økonomiske rammer, der vil være lige så langt, som øjet rækker. Kommunerne spiller en vigtig rolle for dansk økonomi i en tid med global krise. Kommunerne har taget et enormt ansvar i den økonomiske krise, som landet har været igennem de senere år. At vi har lavet den største omstilling i årtier af den offentlige økonomi, af den offentlige sektor. Og vi arbejder benhårdt på, at det bliver gjort på en måde, sådan at det påvirker serviceniveauet mindst muligt. Jeg synes, der er grund til at tage hatten af for den indsats, der er ydet i kommunalbestyrelserne, altså hvor man har lavet nogle strukturelle omstruktureringer og besparelser, som er helt unikke i størrelse, men gennemført på en god, begavet og intelligent måde. Økonomiske reformer er der et stort behov for i Danmark, og vi har læst regeringsprogrammet, at der er der behov for at øge arbejdsstyrken markant for at få strukturel balance, som det hedder, i dansk økonomi på sigt. Og det kræver nogle meget store reformer, som kommunerne i høj grad skal være med til at gennemføre. Det er på arbejdsmarkedsområdet, det er flexjob, det er førtidspension. Og så er der behov for generelt, at vi hele tiden tænker reformer, så vi kan få mest mulig service for pengene, så vi kan opfylde de ambitioner og de forventninger, som borgerne har. Så jeg tror, at reformer, det er ikke noget, der er overstået. Jamen, det er noget, der er kommet for at blive. Og det må vi indstille os på, at her har vi en meget vigtig rolle at spille i samarbejde med regeringen.